Nu er det store show overstået, med mange glade tilskuere, såvel som deltagere. Der blev interviewet til højre og venstre, og alle var tilfredse. Vi havde godt regnet med, at der ikke var nogen, der havde lavet det særlig godt, fordi de ikke kunne mig op i det. Vi havde været lidt rundt og kigge, og det var ikke sådan måske lige så seriøst arbejde, de lavede, som vi lavede. Okay. Men vi havde nogle gode konkurrenter. Ja, de fleste de lå faktisk i sov, mens vi lavede vores film. Så. Ja. Okay. Hvad er jeres generelle indtryk af dagen her? Hvordan synes I det er gået? Også som værter. Det var meget spændende at være værter. Ja. Og måske lidt grænseoverskridende. Okay. På en god måde. Men som så gik det ikke særlig godt, fordi der var nogle tekniske fejl i gang. Ja, det var faktisk mit næste spørgsmål. I havde nogle tekniske problemer, men I slap igennem det. Ja, heldigvis. Ja. Okay, tak for tiden, drenge. Sådan lidt, vi har rimelig mange tekniske problemer, hvilket har været lidt røv, men når vi ikke har haft tekniske problemer, så er det gået ganske udmærket. Så. Okay. Jeg kunne også høre på mange af tilskuerne, at de har nyt showet, selvom der har været tekniske problemer. Det var det også, de har gjort, men hvad kan man forvente? Der har været tekniske problemer hele ugen, så det lå ligesom lidt i korten, at det ville komme. Så. Ja. Tak for det.